Kåre Præst Christensen, hvor langt er vi nu? Jamen, nu er vi jo ved at få lagt facadesten, som vi kan se her i baggrunden. Ikke nogle gode røde mursten, så jeg står godt til de andre røde murstenshus her i kvarteret. Og det vil sige, at nu murene også vil blive færdige. Og der kan vi se, at de er rigtig tykke, og der ligger rigtig meget isolering imellem muren. Der ligger faktisk 300 mm. Og hvad betyder det i besparelse? Jamen se, det pudsige ved det er faktisk, at det betyder kun, kan man sige, går så en par tusind kroner om året i besparelse, rent varmemæssigt. Og det er simpelthen, fordi varmeforbruget er bare rigtig, rigtig lavt. Det paradoksale ved det er så, at når man isolerer sit hus så godt, så koster det faktisk rigtig meget ekstra i den anden ende. Hvordan kan det være? Jeg ser, det pudsige, det er to ting. Dels koster isoleringen selvfølgelig noget, og det er en lidt anden konstruktion. Men det, der også koster, det er, at man bliver beskattet af bruttoarealet af sin bolig. Og det vil sige, at nu gør vi, som politikere, det gerne vil have, vi gør. Vi isolerer huset meget bedre, end man skal, for at spare for global opvarmning, for at spare ressourceforbrug og alt det der. Men vi bliver altså straffet, fordi vores mure bliver jo tykkere, fordi vi isolerer mere, end man skal. Og da vi bliver beskattet af det udvendige areal, så bliver vi altså beskattet af den ekstra isolering. Så det er ikke en god forrentning eller investering på nogen som helst måde. Så der er en opgave for politikerne inde på Christiansborg her? Ja, det må man i allerhøjeste grad sige. Hvis de gerne vil have folk til at bygge energieffektivt byggeri, så skal de jo starte med at motivere folk til det rent økonomisk. Og den besparelse, man opnår, den står altså slet ikke mål med det, det koster. Og slet ikke, når man så også tænker på, at man bliver beskattet af det. Så prøv at ændre reglerne. For eksempel gør det, at man beskatter sig det indvendige areal. Det kunne være en oplagt ting. En anden oplagt ting, det kunne være, at man beskattede boligerne alt efter deres energimærke. Så dem, der havde et rigtig godt energimærke, jamen, de fik en lav beskatning. Dem, der havde et dårligt energimærke, fik en høj beskatning. Så man motiverer folk til at lave energieffektivt byggeri, og man motiverer alle de folk i eksisterende boliger til faktisk at efterisolere deres bygninger. Det pussy er jo en ting. Hvis du bygger nyt, som vi gør, så er det jo bruttoareal, du bliver beskattet af. Hvis du efterisolerer et eksisterende hus, så murene bliver tykkere udadtil, så er det det gamle udvendige areal, du bliver beskattet af. Så det er direkte forskelsbehandling, og det er jo til skade for nyt energirigtigt byggeri. Så du bliver beskattet af noget, du ikke har? Ja, det kan man sige. Jeg bliver simpelthen beskattet af areal, der ligger som isolering inde i murene. Så når vi isolerer ekstra på den her måde, så ikke alene af, at vi bliver beskattet af et stort bruttoareal. Nej, vi mister jo faktisk også kvadratmeter inde i boligen. Og kvadratmeter, vi kan bruge til noget. Og det kunne man måske nok acceptere. Men tænk, at man bliver beskattet af, at man rent faktisk mister dem, fordi de ligger som isolering ude i murene, i stedet for at være brugbart areal inde i boligen. Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry. Be happy.